og jeg vil nu vise jer det sidste grundlæggende spark inden for mange kampsporter. Sidesparket. Vi starter som beskrevet før, læg ud i en god stand, kampstand, og på hænderne træder godt ud her, og så tilbage. Det er en god balance, det er meget vigtigt. Det I gør nu, ligesom de andre spark, er at løbe først her, knæet ind foran jer selv. Loop, men det er hele siden over her. Og nu giver det en helt ny effekt, i og med at I kan skubbe den ud. Så herfra, så trækker I den ud her. Så ind, samme vej, og ned. Det er vigtigt, at I rammer med her. Hælen eller fodkanten. Det er vigtigt på grund af, hvis I rammer med andre ting, kan I skade jeres fod eller jeres ben. Måden I skal øve jer i at lave denne bevægelse på, det er at tage her og trække tæerne op mod jeres skinneben, skubbe hælen så meget I kan frem, og så prøve at gå ned på fodfladen, så I laver lidt kniv, samtidig med at I skubber hælen frem. Det tager lidt tid at øve sig på, men det kommer. Prøv hvis det igen. Vi trækker op her. Og så må I godt tage hænderne med her til at trække igennem. Trækker I ud. Trækker ind igen. Og sætter ned. Som i cirkelsparket. Det er også vigtigt, at I holder ryggen højt med sparket, sådan at I ikke står sådan her. I mister laksen, men I kan ikke holde fokus på modstanderen. Så I holder ryggen højt. Spark ud. Med hænderne. Godt tryk. Puff. Og